Så velkommen til anden runde for kvalifikation til DM i Ringsted i 2018. Det er mod Fugle, og jeg prøver at smide lidt kommentarer på, ligesom jeg plejer. Hvis der er et eller andet, jeg synes, der er interessant, så kan jeg lige smide en ord på, og ellers så taster jeg bare kampen ind. God kamp, Fugle. Der er mange muligheder, umiddelbart, så er man jo foran med 11 efter trækket, så det handler om med sikkerhed at få fjernet de to brækker på 18 punktet. Så kan man lave bare, når man kan lave 10 punktet, det er vel en smagsag. Hvor 10 punktet ser ud til at være rimelig klart. Bedst. Han spiller fuld også. Ideen i toren er klar. Ideen i at steppe op med etteren til 23 punktet kan være at fjerne bilderen fra 8 punktet, fordi den er strippet. Men man vil helst egentlig bare have flest mulige numre til at slippe afsted med, og så skal man jo blive tilbage. Det var bare et godt nummer, så er sort død. Minus 1,0. Ja. Pas. Det er sgu da okay game, drenge. Jeg ved med det. 0,0. Når der er lavet et punkt i bordet, og man kan steppe op med en pas 2'er, så skal man som regel steppe op og lave 22 punktet, uanset om det er 4-2 eller 6-4 i åbningen. Meget tæt beslutning. Det var lige så godt. Helt fedt. Okay, der kommer en ret beslutning. Dobbelt hit eller single hit. Det ser mærkeligt ud med alle de blots. Men omvendt er det også ret at sætte to på regionen. Ja, hvis man er 20, så skal man bare spille positionelt.
lugter af en kube. Extreme Gammon elsker sin stærke bord. Hvis man har et bord, der er stærkere end modstanderen, når man har et lige ræs, så er det bare med at sende knolden over. Den er mere tækket, der er tvivl om, hvis den ene her. Marken sidder lige i midten. En hætter og en lad. Sekser. Jeg kommer og trækker, som jeg ikke kan finde ud af. Det kunne jeg mærke over brættet. Så jeg starter med at tage et hint. Ja, den vælger simpelthen det positionelle look. Den vil gerne have, at man laver et anker. Den vil gerne have, at man laver et 5-punkt. Og så er der en 1'er tilbage, og man kan ikke spille den stive op til 8-punktet, så må man hit løs. For mig var det ikke naturligt at hit løs, når jeg i virkeligheden slet ikke vil rammes nogen steder. Så her kommer der en fejl. Og den bruger jeg lang tid på. Og der kan vi godt lige rulle ind over. Hej, hvor bruger jeg lang tid. Det ser ud til, at jeg tager beslutningen der. Anker var vigtigt, 5 punkter var vigtigt, og den sidste 1, der kunne jeg ikke finde ud af. Det koster en lille blunder. Man kan ikke løbe banket. Så er der faktisk kun 13-2 tilbage. En lægge entry, 6-3, altid hoppe ud. Ja, det er et dobbelt skud. Men den tredjedel af gangen, man bliver misset, så er man stort set home free. Og sort har kun én gameplan her, det er egentlig faktisk at forvandle det til et race. Det er nærmest sorts bedste chance. Og det er ved at contain den sidste hvide brik. Måske lave en prime, hvis man er heldig. En lille fejl. Aldrig mis chancen for at hoppe ud i dobbeltskud. Det er et race. Fire vil være huge. 2-4 måske lige overkanten. Det er sådan et, hvor der er en nem, og så bliver der pludselig også 3 nemme mere. Så er sort kommet foran i ræset.
Og så får man sådan en halv skidt en. Jeg kan ikke få lavet lidt anker. Det kan jeg ikke få mig selv til. Selv det var rigtigt. Jeg kunne den ikke. Jeg tror simpelthen, at jeg tager for mange gammons. Kommer lidt ind på skoven. Så kommer der sådan noget som fedteri med noget indspil og noget teknisk, hvor man kan lave mange små fejl. De hober sig op alle sammen. De er ret vigtige at få styr på, hvis man vil have en ordentlig PR. Hvordan skal man så tænke? Jamen altså, hvis man spiller toren frem til 16 punkt, nej 17 punkt, nej det er 15 punkt, hvis jeg lærer det. Så har man fuld kontrol, hvis sort skulle rulle en 6'er. Så det er den rigtige tankegang, Fugle han præsterer her. Og hvis nu sort ruller 2 6'er, jamen så tager man alligevel. Så er 5'erne døde. Er der ikke nogen, der spiller. Det sker ikke i virkeligheden. 15, 14, 6, 2. Det giver mening. Men hvorfor skal man så spille 6 til 1? Fordi spiller man 15 til 14, så giver man både 6-5 med muligheder og pas 6, så man tager på alligevel. Her er det kun pas 6. Det er måske det, computeren egentlig kan se. Den brik på ace, den er ligegyldig. Den bliver øget ofte resimuleret. Ja, det er en lille fejl. Den er så lille, så den ikke kan mærkes. To nede fra midten, eller er jeg to punktet? The wrong idea, som falafel han plejer at sige. Det handler om, hvis sort ruller en 6'er, at man vil have fat i den. Så det koster på alle fronter at spille to ned. Procent gammeren. Den faldt lidt der. Så nu skal vi sådan set bare sørge for at spille stillingen hjem. Bare hjem 4 af. Den forkerte D igen. Ja, og opgive gammerne ambitionerne, og bare se og sikre dig pointene.
99 og 209. Det er meget fint spillet. Det var ikke et nemt spil. Der var mange tekniske beslutninger. Er de helt små, som hopper sig op? 3-2. Så går vi i et aggressivt mode. Så herfra sidder kuben stort set løst. Nu skal der ikke ret meget udvikling til. Det var dårlig udvikling for sort. Der er stadigvæk 55% favorit. Ind på 24, og der skal man aldrig strande med de mennesker, eller brikker, så det er bare... Det var en akavet. Ja, der var dårligere rulle. Seks fire, seks to var dårligere. Og hvad skete der der? To punkter sådan der, og så pas lidt. Og hvordan spiller man sådan en? Han forsvarer sig godt, han fuld. Ja, jeg overvejer at den stod på 8 punkter, men for det første har jeg kun 5'er bagefter til at dække, og for den så skal jeg overleve 6'er, 2'er, 4'er, 5'er, så det er for meget. Der er for varmt. Der slog sort lige med en befrier. Vi se, hvad den rigtige er der. Den rigtige, det er ligegyldigt. De er faktisk lige gode alle sammen. Op på kanten, eller skal man spille til 8-punktet? Ja, den er svær. Udenbart så duplikerer man jo noget, uanset hvor man går hen. Jeg tror, det er en smagssag. Så. Den stopper jeg lige. Det ser lækkert ud. Men når man fører solidt i matchen, og modstanderen har flere spilleplaner, der virker, så skal man ikke sende kuben over, før at det er en lidt svær beslutning. Lige her, der virker de 20 numre meget godt, men de 16 numre, de virker rigtig, rigtig skidt. Og der er meget kort til en redobling i sådan nogle situationer som den her. Skoven er selvfølgelig afgørende. Hvis noget den havde været måske lige, eller man havde været bagud, så kunne det være et pas. Nå, meget interessant. Han er arbejdssikker.
ikke 6-4. Så på tempoet i stykker. Hvid vil jo faktisk helst bare rulle rigtig, rigtig små rulle hele vejen her. Det giver en fejl det her, men jeg er egentlig meget godt i den. Det er flere punkt, man skal have med. Ej, det var skidt. Ja, man skal løbe der. Ja, det var faktisk ikke så godt spillet den der. Jeg så den først bagefter, at det måske var en god idé at stikke af. Og hvorfor? Jamen fordi man skal alligevel løbe næste gang, og så er der måske dækket nede i bordet. Ja, jeg sad og kiggede lidt på redoblingen, men den er lige frisk nok. Vi skal stadig bruge gammons, og når vi rammer det over, kan han også vinde gammons. Så sekvens, man søger efter, det er et hit, og måske en dans. Så er doblingen lækker og står, og måske stadigvæk i tapen der. Der er ikke så mange hvide brikker, der pointer på det 3 eller 4 punkt. Så det er ved at gå efter dobbeltskud senere og bestående. Skal vi se om det er rigtigt? Ja, man skal lave, der kommer noget skud nu, så man skal lave bordet. Så røg timingen. Så bliver det i bedste fald til et single shot. Ja, der kommer den gyldne. Skal man pille en brik af, eller skal man undgå at blive ramt og minimere skuddene? Her er den jo egentlig meget nem, fordi bliver du ramt, så er du til at passe alligevel. Yes. Jeg efterlyser fuglet faktisk, hvorfor jeg ikke redobler. Det er jo ligegyldigt. Det er jo kun for at få en ekstra beslutning i processen. Man kan få en beslutning på et eller andet ligegyldigt. Det er lige meget, hvad fanden jeg ruller her, så har hvid et pas næste gang. Så jeg tænker, jeg tager sgu et rulle, bare for at få det på papiret. Men det er jo fuldstændig ligegyldigt. Nu kan jeg se, at der er skudstilling. Nu kan jeg ikke komme ud om pass 6'eren længere. Og så er jeg jo nødt til at redoble der. Og det er også korrekt både at redoble og passe. Så det var det var ikke så godt spil for fulde, men det var fint for min tid af. Og initierende lyd. Sorry.
så fører hvid 3-2. Og ruller det også. Nå, hvor mange toner skal man lave her? Skal man bevare prime, eller skal man lave bord? Tanken over brættet var, at bordet kan jeg altid lave. Det var de to nemme. Og så kan man godt se, at det er rart at forlade det punkt igen. Hvis ræset var lige før trækket, så lever man. Men nu ræset lige efter trækket, så bevarer man det anker, man har derovre. Pips. Og så er der også et hul foran hvids anker, og det hul foran ankeret er en trigger. Det vil sige, det er ikke en dobling, når der er det hul. Det er for nemt at tage med kun 13 pips. Man er nødt til at tage et rul mere, men det vigtigste det er egentlig at forstyrre på den pipkamp, så man kan vurdere ud fra pipkampen, hvad man gør. Holding games, det er faktisk ikke så svært at doble, eller ikke doble i. Man skal bare styre reglerne. Her kan jeg så overveje at stikke fire numre ud, fordi der er trods alt skud i hvide spor. Og det viser sig, at det er en fuldstændig tæt beslutning. Jeg har bare generelt ikke lyst til at stikke fire numre ud. Uden den nævnværdige store gevinst, men det er fuldstændig gyldigt. Aktuelt, det er meget sjovt egentlig, aktuelt rullede hvid faktisk et hitnummer, og jeg havde danset på 1'ere og 3'ere og 6'ere, så den sekvens havde kostet mig spillet, hvis jeg havde stukket ud. Og her står der sikkert minus 1,0, ud for det hele, fuldstændig ligegyldigt. Minimal dobling. Og et meget stort pas, så i praksis kunne man faktisk vente med at doble, så der kom en svære beslutning. .236 mod 0,76. Og kampen er fuldstændig lige. De to giver sig selv, og så er der de to der. Det er rart at komme afsted med en. Tre punkter er ikke noget værd, når man skal stribe 8 punkter. Det er en meget stor omkostning. 8 punkter er meget vigtigt. En, to, tre nemme. Sådan ligegyldigt. Og jeg tastede så noget andet, end jeg ville have gjort. 1, 2, 3, 4, sådan der. 1, 6. Her sidder jeg og kigger længe på, om det er en dobling. Og der kommer faktisk en interessant udvikling af det her parti, fordi jeg dobler ikke. Og så kommer der en god udvikling til sort. Og en dårlig udvikling til hvid. Og der kan man godt sidde og tænke, hvis han var ved at doble lige før, og der sker noget skidt,
kan man så tage den nu? Og der synes jeg faktisk, at Fugle laver en rigtig god beslutning her. På trods af en rimelig stakket position, vælger han den rigtige beslutning at tage. Den er ikke nem at tage, fordi man bliver overfaldet, det ved man. Så godt spillet. Men der er mange 6-1'er i terninger der. Hvilket punkt skal man lave her? Der er en læresætning, der hedder en blitz, så alle punkter lige er gode, så her kan jeg både lave 5 punkter i døs på 4, og jeg kan lave 4 punkter. Så hvor vil jeg gerne have blottet bagefter? Og det er nogle gange nemmest at dække på de høje punkter. A job well done. Og så handler det om at undgå knasenummer. Brug tiden til det, hvis man er i tvivl. Ny plan. Undgå at blive skudt på dobbeltslagene. Sådan, drenge. Der blev KB-skuespillet igen. Ja, her kan jeg stort set vælge lidt flere skud, men lidt blot mindre. 11-3 kunne jeg ikke finde på at spille. Nødt til at spille noget positionelt.
nu kommer det her uden games, hvor det er ret gode reglerne, og der har jeg en stærk følelse af, at jeg napper et lille pas her. Ja, nej, åbenbart ikke. 22 pips, okay, jeg tager lige forkert. Jeg skal selvfølgelig have kigget. Det er meget, meget fint dobling. Jeg sidder lige midt i vinduet. Det er jo et ræs, man umuligt kan vinde uden at ramme noget. Manden ned, det tror jeg, man skal. Meget til på ligegyldigt. To nede fra midten, og så to lige gyldige. Så, det ræs skal ikke vindes, medmindre man får skud. Og skuddet kan jo komme nu, så derfor så forbereder sort sig lige på, at det skulle komme per 6 meter. Stensikkert er det bedste hitpunktet. Og hvorfor? Den stopper jeg lige. Det er en meget, meget simpel forklaring på den her. 6'eren skal selvfølgelig være der. Det er klart. Men hvis man justerer pipkampen, så giver den her, ja, med sin musen op i venstre hjørne, der giver den minus 1 eller plus 1 hedder det vist i strafpip. Spiller man den hernede, så slipper man for den strafpip. Så den ene pip tæller faktisk nok til, at det er forskellen på de der varianter, der er herude. Det er lidt teknisk, men det er sådan der ifølge computeren. Pas 6. Der kommer ikke noget skud. Det er sådan en, hvor man kan vælge, om man vil skyde sig ringes, fordi skuddet kommer ikke. Og ræset kan man ikke vinde. Man er bagud med 42 pips og 18 pips efter trækket. Over brættet tænker jeg 18 pips. Der er ikke noget at vinde på, så jeg risikerer bare at løbe. Så jeg valgte faktisk at løbe til 6 punktet med begge to. Ja, det skal vi ikke sidde og vente på, så jeg tror lige, vi spoler lidt her. Der. Faktisk skal vi lige også spille den der 6-1'er forkert. Der og der, og så der 6. Og 6-1 igen. Der er det samme problem. Ja, 6% vinderchance.
12%. Næsten 16%. 22%. 65%. Hold da op. Det er sygt. Kan man nogle gange være lidt gak. Der er ikke meget mere, vi kan lære den kamp, altså. Ja, tager du kampen fulde. Gentleman som altid. Smiler bare og siger, shit happens. Sådan der. Så skal vi fedt med det. Vi kan selvfølgelig kigge på, hvordan statistikkerne gik. Der var ikke meget at komme efter. Umiddelbart. Det var det var en ret fin kamp. Lidt overpræstation fra min side af, og en meget fin kamp af fulde. Lockraten var 2,3. Så kan man ikke gøre ret meget. Favoritværdigheden, den var måske et par 50%. Det passer nogenlunde med, hvad der står her. Ja, tak fordi I gad at kigge med. Vi ses i en senere optagelse. Sådan det. Hej hej.